Sammen. Så jeg ved, at det er lang tid siden, jeg har lavet en video, og jeg tænkte, at jeg vil opdatere min makeup-rutine, fordi det er en nem ting at gøre. Og egentlig så er den ikke tipset så meget ud. Der er nogle produkter, jeg har købt her i USA, som jeg gerne lige vil vise jer og sådan noget. Og så tænkte jeg, at jeg kunne lave en video, hvor jeg også snakker. Jeg ved også, at jeg kun ser mit hår én gang, men hvis I går ind på min blog, min udvekslingsblog, som hedder Blege Baller i Pakker, jeg kan lægge linket ned i beskrivelsesboksen, så kan I se en masse billeder fra mit ophold her i USA. Så ja, derfor, jeg laver ikke videoer så ofte mere, men altså, jeg tjekker stadig min YouTube-kanal og sådan noget, så I må ikke tro, at jeg sådan helt har glemt det. Så jeg starter bare med at sætte mit hår lidt op, fordi jeg gider ikke have det i øjnene. Og jeg starter med min Garnier BB Cream. Den her er i light medium, og ja, jeg tager bare cirka så meget til at starte med. Hvis jeg skal bruge mere, så bruger jeg bare mere. Og så begynder jeg bare at smøre det i hele mit ansigt. Og nogle gange, hvis jeg lige er kommet ud af badet, for jeg tager bad hver morgen. Hvis jeg lige er kommet ud af badet, så kan det jo godt være, at jeg venter lidt med at tage min makeup på, og så tager en dagcreme på i stedet for. Men den her BB cream giver mig bare sådan en eller anden glød, og så tager den lidt af min rødme væk. Og så er det bare også dumt at putte solskinspuder eller sådan noget på, på et ansigt, hvor der ikke er nogen sådan base, fordi så holder det ikke særlig godt. Så ja, det kommer bare i hele ansigtet. Over det hele. Smør det godt ud, og det er halv foundation og halv creme, så det har virkelig sådan gjort underværker for min hud. Det har ikke gjort noget som helst dårligt for den. Så ja. Så tager jeg min concealer. Den her, den hedder Glamouflage. Den er af et mærke, der hedder Hard Candy. Jeg køber bare lige særlig dyr makeup, så den her, den var meget billig. Og jeg behøver ikke mere end sådan her. Det er nok. Og jeg bruger det under mine øjne til at få mine mørke. Jeg har ikke så mørkegrøn, men det gør underværker at putte det her under øjet, og får mig til at se lidt friskere ud. Og også det andet. Og jeg duber lidt, og så putter jeg også på øjenlågene. Jeg putter det også på min hage, fordi der er jeg normalt også lidt rød. Og lige her. Og rundt om min næse. Okay. Så tager jeg min Stay Matte puder, den her fra Danmark af. De to andre BB cream. Og min concealer, dem har jeg købt i USA, men jeg havde også en BB cream fra Danmark, som var sådan stort set det samme. Men jeg bruger min Stay Matte puder. Den er i 005 Silky Beige. Sådan der. Og jeg bruger den bare med min Kabuki børste, der er også fra Danmark, fra The Body Shop. Og jeg sætter bare det hele. Og jeg synes ikke, den her makeup er sådan specielt tung. Fordi at det er en BB cream, og det er ikke en foundation. Og så også fordi, at jeg bruger ikke specielt meget. Altså. Men puderen sørger bare for, at det holder hele dagen. Så tager jeg min Sun and Bronze Bronzing Powder fra NYC. Den her er i 706 et eller andet. Hamptons Radiance, eller sådan noget. Meget fin og fancy. Og så tager jeg min børste, den her, den er fra, så jeg købte den bare i Target. Men det er bare sådan en lille børste. Og jeg kører det bare ved mit kindben. For at give mig lidt kulør. Og ved den anden side. Og så her ved tindingerne. Og det giver mig ligesom bare lidt kulør og definition til mit ansigt.
nu når det bliver lidt nu når det bliver lidt, nu når solen ikke kommer så meget frem, så jeg bliver sådan lidt mørkere. Nej, lysere. Så bruger jeg min øjenvippebukker. Bukker bare mine øjenvipper. Very easy. Jeg kan måske zoome lidt ind. Okay, kamera. Så jeg bukker lige mine øjenvipper lidt. Jeg gør egentlig ikke noget ved mine øjenbryn her på tiden. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Jeg synes ligesom, de er nok i sig selv. Og så tager jeg min mascara. Great Lash af Maybelline. Og bare påføre min mascara. No biggie. Så min rutine har ikke ændret sig sådan specielt meget, men tja. Jeg tænkte, at jeg gerne lave en video, og det her det er den virkelig nemmeste. For jeg har ikke så mange øjenskygger. Jeg var så dum, at jeg ikke tog særlig meget makeup med hjemmefra. Hvilket jeg virkelig fortryder, fordi det giver mig endnu mindre mulighed for at lave videoer. Men jeg kommer jo hjem igen, så frygt dig. Okay. Jeg har taget min MAC læbestift med fra Danmark. Den her er i Angel, og det er en Frost, så den har en lille smule glimmer. Den har jeg haft i næsten et år. Fik den til jul. Så ja, det er egentlig sådan det er. Og så kan jeg også lige vise, hvordan jeg sætter mit hår. Normalt så er jeg lige kommet ud fra badet, og så er det helt vådt. Og så tager jeg mit hår herfra, og skubber det til den her side, som så har til den her side. Men det er blevet meget, meget langt. Normalt kan jeg slet ikke tage så meget herovre, og jeg kan normalt slet ikke tage sådan en lille tot her bag, men det kan jeg i dag. Normalt går der sådan cirka 4-5 uger, og så bliver jeg simpelthen nødt til at gå til frisøren. Men så vælger jeg selvfølgelig bare en frisør, der ikke er så dyr. Så ja, egentlig så er der gået en hel dag med det her hår, så det er sådan lidt ustylet og stort. Men normalt så vælger jeg bare tage min boks. Jeg har stadig min Hans de Fugo, og det er jo super godt nu, når jeg har kort hår, fordi så kan det virkelig blive brugt. Og jeg tager normalt bare min sheen cream, så det giver mig lidt shine. Tager sådan der og putter det på her. Og så tager jeg min quick sand, som er sådan en, der ligesom gør det lidt mere, gør det nemmere at forme håret. Og så tager jeg den bare med mine hænder. Og går lige lidt væk. Og så begynder jeg ligesom bare at puffe i det. Og nu må jeg puffe, jeg bare sådan en hel masse i det til at starte med, og så kan jeg jo bruge en børste bagefter til at lave det mere flat. Men i starten, mit hår er blevet klippet lidt anderledes. Det er mere pandehårsagtigt nu, så det går helt over pandehåret. Sidste gang havde jeg det meget sådan her, hvilket jeg blev træt af det, men man kan lige så godt prøve noget nyt nu, når man sådan prøver at have kort hår. Og det er virkelig fedt at have kort hår, og det tager ingen tid at sætte håret. Og jeg kan da nogle gange godt savne mit gamle hår, men det er virkelig fedt at prøve noget nyt. Og til jer derude, som sidder og er sådan lidt, ej, ved du hvad, jeg kunne sagtens gå med kort hår, og jeg vil så gerne prøve det. Gør det, seriøst. Tror ikke, du vil fortryde det, hvis du bare finder en god frisyre. Lad være med at få det klippet helt Emma Watson kort, sådan helt vildt kort. Få det klippet sådan her, så det måske vil være nemt for dig at gro en pagefrisyr ud, en meget kort pagefrisyr, hvis du bliver træt af det kort hår. Men det er så svært at blive træt af det kort hår, fordi det er så nemt at style, og det er så det eneste, jeg kunne blive træt af, det vil nok være at få klippet det så ofte. Men det er vel bare en, altså lidt en luxury, I guess. Så, okay, det var egentlig mit lille tutorial, som
jeg vil lave, og jeg savner jer alle sammen rigtig, rigtig meget. Jeg savner helt klart at være mere aktiv på YouTube. Men det er lidt svært, når man laver så meget, og jeg kan ikke bruge min tid for meget på YouTube. Så det her, det er lige, det må I lige nyde, den her video, og så, ja, så håber jeg, at jeg ser jer snart igen. Og husk nu at tjekke min udvekslingsblog ud, fordi jeg ved, at der er en masse, der spørger, hvorfor du flyttede til USA, og hvorfor dit, og hvorfor dat. Så tjek det ud på min blog, fordi det er meget nemmere, så behøver jeg ikke sidde og forklare det hele i en video. Det er meget nemmere, når I selv kan læse det. Så ja, jeg håber, I har en fortsat god dag. Lige nu er det nemlig hver klokken 8 her om aftenen. Og så i Danmark, der er 8 timers forskel, så i Danmark, der ligger I nok og sover lige nu. Okay, ja. Tommel op, kommenter, abonner, som altid. Og jeg elsker jer alle sammen.